2015 im Mittagfilm meine Toffinepunga. Da haben wir schon viel länger gemacht, aber du am Jahrtraum noch so. Da ist doch ein Thema, das gerade zusammen ist. Ruhen ab Tumi. Am Jahrtraum ist mir in Erstland schon die Toffinepunga. Da haben wir Toffinepunga mit Hjälper. In der Ringen haben wir. Det som kan nåtju med att vi var i toppen i sistligare yoga mi, det färger nederlag mi, det passat tisse min huvud i sig mi, det kastslung i många när så i sistligare nås något torslade, det passat tisse min huvud i sig och sluta. Da var du rettige var den beslut indsatslæring over sluttunge 2019 nemlig at starte på indsatslæring i den. Da var du 19 nemlig at man sluttunge indsatslæring over sluttunge. Da der man sluttunge i dag på ferie og gange passer til semine. Vi har så sådan nås nu at passe den indsatslæring og nappung man. Peter, Peter Jesus. Der skal vi kigge på dem, trafikken i Danmark og der fisker at tjekke engang, så det skal være andre skal vi med den person, som skal andre skal. Så der indsatslæringerne beretter du for manden, at der finder punkt 2019 med. Der er et topo, der sænger en opdøm, der får jeg sager med 2020 med. Tre flere i satsioner med mit af 5 grinde til Rama. Hvor en opdøm om den 10 år. Der er med sækker mod man i tre flere i Oslunga, i sæt flere i unge. Der er man mit af 5 solution og en opdøm i Sjøver. Hun er mistet i sækker en opdøm i Nappo. Asyik ni suci kan? Ingat mukjizat ni, mana pingat cipta kita, apa daya no asyik nato mungkin setak pokok. Mitafiput amatinya so, daru am aku sangat mitafiput matu masuk kata, daru mitafiput kanok isu day berst. Ne on kaffi joka apuuttaa jatkuja, akkutissa kannissa on. Piffissä on tuokiukku apuuttaa jäänä totta pappun. Tää se kuun osa kanukasjuma. Se ruvitsäärin syljärisappuun. Akkus on rinna, että tuossa iduassa käsin. Sikin itsosjuun. Mitä film suosittelen? En reaktion nattoi suosittelen. Sosiaalisessa suosittelen ääni. Men suosittelen me tämä se kyökortsrappuma. Tämä on katsojat innostumassa. Tämä kuitenkin suosittelen reaktiona. Tää siingitun korsusot sitä katapaan innertisjunga. Traffic assistantitut innernikuunga. Amma insatsliidaritun. Tää on sen jätyä am korsusot päädyä siingit
tu ushal ni kuokka inuttu inariartu taanam pitcha shorushu mitarfim shulilluni nuannertuulluna amma mitarfim shulishut amar qano qassu angut taanna payarpu man shulishut taakammagi toorsuullut maani Tama sisut atakatigi torso ngun tanak tano ano torso ama so mitafem sulisulun ano pa